Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi laver jo en masse YouTube-film, som I kan følge på vores Stof & Sy YouTube-kanal. I kan abonnere ved at trykke på den lille klokke, og så får I altid en notifikation om, når der er en ny film. Vi bliver også spurgt om specielle emner til at lave film, og det er det i dag. En har forspurgt, hvordan laver man nogle pæne bæltestropper. Og det skal jeg vise jer nu. Her har jeg det stykke stof, jeg vil lave mine bæltestropper i. Det her det er sådan en lærredsvævet hørblanding, og i og med, at den er lærredsvævet, så kan jeg tillade mig at klippe stroppen på tværs af stoffet. I andre stoftyper vil man klippe stroffen typisk på langs af stoffet. Jeg plejer at klippe min stropbredde 4 cm, så det starter jeg lige med at markere. Og jeg har de 4 cm herinde i min lineal. Jeg lige kan markere op. Og så klipper jeg lige efter mine streger. Så har jeg min strimmel klar til min bæltestroppe. Og jeg starter så lige med at overlocke den i den ene side bare. Og jeg vælger her en trætrådet overlock, fordi det jo bare er en kantlok, som skal forsegle den ene side af stroppen. Og hvis ikke du har en overlocker endnu, så kan du selvfølgelig også zigzag din søm. Så har jeg min stropbredde her, og så folder jeg. Det her det er retsiden, så folder jeg her på vrangsiden ind her til en tredjedel ind, og så over, så jeg lige dækker overlocken. Og her skal jeg så lave min almindelige ligeudstikning. For at få et godt styr og sy efter, så kan jeg lige montere min Clover sømguide. Så jeg får et styr i begge sider til at holde min bæltestrop imellem. Og jeg placerer den simpelthen helt op af min strop her på begge sider. Og så folder jeg her, og så kan jeg næsten køre med lukket øjne. Fordi den ligesom ligger inde i den kanal, jeg har skabt her med min sømguide. Lige være sikker på, at jeg dækker min overloksøm. Det var den ene side. Og så er jeg klar til at sy den anden side. Og så lægger jeg den simpelthen ind imellem igen og kører derudad. Og på den måde får jeg syet nogle super fine stropper. De fylder ikke for meget, fordi der kun er tre lag, og jeg har så den der overlocket søm på bagsiden. Så nu er det så bare at måle mine stropper op i den bredde, min linning skal være. Hvis jeg har en 3 cm linning, så klipper jeg mine bæltestropper 7 cm. Og på den måde får jeg produceret rigtig fine bæltestropper, som er klar til at blive syet på min linning. Så lige et rigtig godt tip fra en af vores dejlige YouTube-seere om, hvordan man syr bæltestropper, bliver lavet videre til jer til et godt fif. Rigtig god fornøjelse.